Rundkamp her inden julepausen mellem Gladbach og Wolfsburg. Og sagt, det er altså to hold med sløje sådan, statistikker og meritter her de sidste par uger. Hvem tror du er stærkest her? Tænk, hvis vi skulle spole tilbage, og hvis du skulle have sat odds på, at du skulle sige den sætning her, hvor vi er ved at gå på julepause, det er to fra den tunge ende af tabellen, der spiller her. Det er fuldstændig vanvittigt. To hold i dårlig form, og vi skal jo ikke i det her forum sige, at vi spiller med øjnene lukket, for det gør vi ikke, men den er voldsomt vanskelig, denne her. Jeg kigger på Gladbach, at de er væsentligt bedre hjemme, end de er ude, og at Wolfsburg har, når de har mødt nogenlunde kapabel modstand, jeg ved godt, de vandt seneste over Frankfurt, men de tabte stort til Bayern, de tabte her til Berlin, og tabte også til Schalke inden for den sådan nogenlunde overskuelige periode. Jeg spiller 1-tal. Du spiller 1-tal. Jamen det er måske også meget godt, for hvis man ser de seneste 10 indbyrdesopgør, så har hjemmeholdet vundet 8 af de sidste 10 i de her indbyrdes opgør. To af dem så er en uregjort. Jeg håber altså med på det uregjort den her gang. Men igen, det er en kamp, jeg tror, de spiller for at undgå et nederlag herinde i julepausen. Og derfor kan det godt blive sådan en låst affære 0-0-1-1. Det er en svær kamp at kalde, for det er som sagt to hold i skidt forfatning. Ja, jeg tror, du har fuldstændig ret, fordi de sidste par runder i Bundesligaen har i den grad båret præg af, at holdene for guds skyld ikke vil tabe. Og i det her tilfælde, der kan et nederlag, det kan så komme til at koste et job, fordi godt nok er Valerian Ismael for Wolfsburg, han har ikke haft sit job særlig længe, men han ligner mildt sagt noget af en fejltagelse, og de tyske medier spekulerer allerede i, hvorvidt der kan stå en afløser parat inden vinterferien. Og Schubert over hos Mönchengladbach, ja, nogle tyske aviser, de siger, at han er dead man walking, og at den mand, der står klar til at afløse ham, det er sjovt nok, er eks-ulvetræner Dieter Hecking. Så det er så lidt, hvordan den her, altså den træner, der taber den her kamp, tror jeg ikke er cheftræner i den pågældende klub til januar. Jeg ved ikke, hvad den her kamp ender med, men jeg tror, at det bliver ualmindeligt nervøst. Og selvom Mönchengladbach kan takke en hjemmebane for, at de ligger, hvor de gør, det vil sige over nedrykningsstregen. Vi taler om et hold, der har hentet et sølle point på udebane. Så de er sådan set pisket til at vinde på hjemlig græs. Det kan også godt være, at de kan snige 1-0 sejr hjem. Jeg tror, det bliver rystende nervøst. Jeg tror, der bliver ikke specielt mange mål, som der har været tendens for de sidste par sæsoner. Eller de sidste par runder i Bundesligaen. Næsten odds 2 på under 2,5 mål, den synes jeg er spiselig. Den er spiselig. Vi får se, om det bliver en nervøs omgang julebold mellem Gladbach og Wolfsburg. I hvert fald er det sikkert, som Per siger, at taberen kommer til at være meget tæt på den der kedelige nedrykningsstreg.